Hej, jeg er Ina, og jeg vil byde dig velkommen til yoga. Jeg ønsker og håber, at du med denne DVD vil få en positiv oplevelse af, hvad yoga er, og hvad åndedrætstræning og yogaøvelser kan gøre for dit velbefindende. Det komplette program, jeg har lavet til dig, består af 3 forskellige åndedrætssekvenser, et program med yogaøvelser og en 5 minutters afsluttende afspænding. Du kan vælge hele programmet eller plukke dele herfra, som det nu kan passe ind i din dag. Det er også muligt for dig at vælge en længere afspænding på 15 minutter, hvor jeg guider dig igennem en hel krops- og dybdeafspænding. Har du en dag kun lidt tid, vil jeg anbefale dig at vælge åndedrætsøvelserne og dybdeafspændingen. Åndedrætsøvelserne har til hensigt at styrke åndedrættet, afbalancere nervesystemet og berolige sindet, og de vil samtidig give dig mere energi. Yogaøvelserne tager dig på en rejse i din krop fra top til tå. Gennem de fysiske øvelser, som kaldes asana-træning, strækkes og styrkes din krop og muskler, og ledene smøres. Asana-træning forbedrer også kredsløbet og stimulerer de indre organer og hjælper kroppen til bedre at udrense. Yogaprogrammet afrundes med afspænding. Spring den ikke over, men giv dig tid til at integrere den træning, du nu har brugt tid på, og afslap hele din krop, din sjæl og dit sind. Det er i den afspændte fase, at øvelserne fordøjes og kroppen afbalanceres. Og det er her, du høster frugten af din indsats. Hvis du er ny til yoga eller ikke er vant til fysisk udfoldelse, kan øvelserne og stillingerne måske virke en del udfordrende for dig. Mange overraskes over den kraft, der er i den ellers rolige og stille disciplin. Mist dog ikke modet, men vær tålmodig og gør det, du formår. Det at gøre lidt har rigtig meget ret i yoga. Selv med en lille indsats vil du snart mærke en forskel. Det er vigtigt, at du tager udgangspunkt i den form, du er i, og at du accepterer, at yoga er en proces. I første omgang er det ikke så vigtigt, hvor langt og dybt du fysisk kan gå i en stilling, men det er mere vigtigt, hvordan du mentalt arbejder med stillingen, og hvordan du bruger din vejrtrækning. Holder du vejret, indikerer det tit, at du overanstrenger dig og præsterer for fysisk. At arbejde med yogastillingerne er en hårfin balance mellem at gøre en indsats og samtidig at overgive sig. En forening er fast og blød,